skid over for maskinen, mm-hmm. og det kommer også fra elektronister herself. Ja. Hvorfor er det den vinkel, du har, og hvad er dit grundargument i den bog? Den hedder Argumenter for mennesker. Så jeg tror bare i en tid netop, hvor vi ligesom siger, hvorfor skal vi være her, hvis maskinen kan alt det her? Den kan lave musik, den kan lave kunst, den kan løse vores arbejde og sådan noget. Hvad er der tilbage til os? Ja. Og der synes jeg, at det er en enorm god øvelse at gå ind og sige, hvad er det, der er unikt ved os mennesker? Altså, hvad er det, vores sanseapparat kan? Bare man som menneske sætter sig ned en fredag aften, åbner en flaske vin og sætter en plade på, eller en Spotify-playliste, sætter en steg i ovnen, klapper sit barn på hovedet, kysser sin kæreste. De sanseting, der er der, er varme og kulde og taktil og smag og lyd og alt det her. Er der ikke en maskine, der er i nærheden af noget så simpelt, som fuldstændig dagligdags ting for os? Og så sidder Google og praler med, at nu har vi opfundet en robot, der kan gå hen og åbne en køkkenskuffe og genkende en pose chips. Way. Men det er bare for at sige, at det er ret flot, den kan det, den maskine. Men det er bare, hvor komplekse vi er. Ja, og det... Okay, fortæl om det. Det, der er sket sådan, siden november sidste år, som I måske har lagt mærke til, fordi det har fået rigtig meget omtale i medierne også, det er den her generative AI. Og ChatGPT. Og det er en forskel, fordi vi tidligere har skulle tale med teknologien på teknologiens præmisser. Så hvis man virkelig skulle noget med teknologien, så skulle man kunne programmere og være inde i computersproget og på den, kan man sige, backstage-scenen. Ikke? Men nu kan vi sidde og chatte. Altså alle skolelærerne, spejderlederne, enhver kan sidde og chatte og få tekst og få billeder og få alle mulige ting ud af det. Så det er sådan det generative. Der er en masse problematikker omkring det. Både at den hallucinerer og skriver noget brev nogle gange. Også at når man laver billeder, så trækker den på andre kunstneres oprindelige værker, så der er noget rettighedsting der. Men det som der ligesom er i den kunstig intelligens og den hastighed, den udvikler sig med, det er de samme muskler, som vi kan bruge til at løse klimakrisen og social ulighed, som vi kan bruge til at lave en dødbringende virus. Men fortæl os lige, hvad er det, forklar os lige, hvis det kan lade sig gøre sådan ret kort, hvad er det, der gør det anderledes end en dampmaskinen og hjulet og alle de andre ting, ja, som har ændret vores måde at være på? Altså, hvad er det i kernen i AI, der gør det markant anderledes? Altså, for det første er der en hastighedsting. Altså, dampmaskinen har ændret nogle ting på arbejdsmarkedet, sikkert også sikkerhedsmæssigt på arbejdspladsen. Der er alle mulige ting omkring det. Produktionen og hastigheden på produktionen sikkert. Men det kunstige intelligens, den går simpelthen så stærkt, plus den også er selvlærende. Så hvis vi nu giver den absolut frit hjul og siger, altså helt over i den der fløj, hvor vi bare siger, vi fyrer den af, fordi vi kan, tænk hvor mange fantastiske ting, den vil kunne, så udvikler den sig bare også i en retning, vi mister overblikket over. Og vi har ikke adgang til at forstå alt det, den kunstige intelligens laver nu. Vi taler om sådan en black box, hvor der sker ting indeni, som vi simpelthen ikke forstår. Men hvad ligger der? Der, for mig. Altså det er jo det, altså jeg elsker jo, ligesom jeg elsker vinyl, så kan jeg jo også godt lide det taktile i en papiravis. Men samtidig så har jeg jo lige haft et testabonnement på Weekendavisen, som jeg synes er på indholdssiden absolut vidunderligt. Men samtidig så er det jo sådan noget, altså man ligger i sengen, og så får man sådan en artikel om tarmens mikrobiom ned i hovedet sådan her, ikke? Altså fordi det bare er noget rod, synes jeg, formatmæssigt, og de hænger jo ikke engang sammen siderne. Altså. Jeg har selv en uddannelse i religionsvidenskab, og jeg arbejder med teknologi og etik. Og det ville jeg nok ikke kunne arbejde med på den måde, jeg gør, hvis jeg ikke havde haft den baggrund, som jeg har. Og det er klart, når vi skal tage stilling til, hvad må AI, og hvad med en selvkørende bil, hvordan skal den dreje af? Altså skal den dreje af, når der er 5 pensionister eller 1 spædbarn? Eller, altså alle de her etiske dilemmaer. Ja, altså. De er så komplicerede. Hvad skal man mene om det? Men politikerne, de har hovedet et helt forkert sted. Et meget ikke-digitalt sted, faktisk. Når det handler om det her spørgsmål. Ja. Hvad er det, du har lyst til at sige til dem? Hvad er det, de skal gøre? Jamen, jeg har... sådan er det jo altid med politikere. Man har lyst til at lade være med at være så politikeragtig. Altså, og det i virkeligheden handler om essensen og om det, der er vigtigt, at vi får taget de her snakke. Hvorfor går de ikke ud og snakker med de mennesker, der nuancerer det, i stedet for at tage dem, der gør det til sort-hvid samtale? Altså, ja, det forstår vælgerne bedre, men det gør da ikke noget bedre for vores samfund, hvis vi deler verden sådan op. Hvad er deres opgave? Altså, hvad er det? Altså, kan vi lovgive og regulere os
ud af det her på en måde, så vi undgår det der. Men nu, jeg sidder i det, der hedder Dataetisk Råd, ja. Og det er jo en mulighed, hvor politikerne kan gå hen til Dataetisk Råd og siger, vi har lyst til at sætte 1000 overvågningskameraer mere op i København, eller Odense, eller Sønderborg, kan I ikke lige give os et bud på, om der kunne være nogle komplikationer i det rent etisk, ikke? Altså, så de bliver nødt til at søge ud af, og ikke bare, det er jo tit den her, fordi vi kan, eller fordi, nu gør vi Danmark til et tryggere sted. Som vores tidligere justitsminister sagde, jo mere overvågning, jo mere frihed. Og det i sig selv var jo bare sådan, wow, hvilken verden lever du? Har du været i Kina? Altså, og derfor er der jo en hel masse udfordringer, man kan kaste tilbage, så jeg ville ønske, at politikerne lyttede mere, og sagde, okay, vi har ikke løsninger. Men hvis jeg nu spørger dig, kan vi regulere og lovgive os ud af det her, så vi ikke bliver udslettet? Ja, det kan ingen jo, det er jo derfor, og det kan ingen jo svare på nu, men vi kan regulere en masse ting. Vi kan regulere tech-giganterne, vi kan regulere omkring brug af billeder og rettigheder. Ikke? Altså hvis jeg går ud og skaber noget, jeg kalder et stykke kunst via Midjourney, som er sådan en genererende AI, ikke? Så kan jeg jo skrive Picasso. Og så giver den mig et billede, som Picasso aldrig har lavet, men som ser præcis ud, som om Picasso havde lavet det. Ikke? Altså, hvem skal have penge for det billede egentlig? Fordi jeg har jo trukket på hele hans arv. Ikke? Og det samme med musik. Man kan gå ud og sige, nu var Nick Cave her forleden. Ikke? Lav et stykke musik med tekst og musik, som han ville have gjort. Ikke? Ja. Hvad vil du sige til folk her? Hvordan skal vi forholde os? Jeg vil virkelig, virkelig gerne have, at folk snakker om det her. Jeg vil virkelig gerne have, at I går hjem. Og så sidder jeg til et middagsselskab, eller herude bagefter, og så snakker jeg om, hvem skal have rettigheden til mine digitale data, når jeg er død. Fordi det er muligt allerede nu, som kæmpe industri, der er på vej, at man kan genrejse jer, når I er afdøde. Og så kan man sidde og chatte med jer, og hygge med jer. Og, altså måske er der nogle efterladte, der sørger helt vildt, som synes, det ville være en rigtig god idé. Men på den anden side kan man også sige, jamen, har man lyst til, at man skal leve videre, når man er død? Hvordan opfatter vi det begreb, som hedder, at vi faktisk har en begrænset levetid som mennesker, som er en ret menneskelig ting? Hvorfor kan vi ikke acceptere det? Hvorfor er sorg blevet til en diagnose? Altså, der er sådan nogle ting, vi skal snakke om, ikke? Fordi ja, det kunne være fedt lige at snakke med morfar igen, men det er ikke en morfar, det er bare maskinen, ikke? Og hvad med dem, der tager skærmen op og lommen lige om lidt? Hvad med dem? Hvad synes du, vi skal gøre? Hvad skal I gøre med jeres skærm, når I tager den op? I skal kigge i programmet, og så skal I komme over til min talk 12:45, hvor vi snakker videre med jer. Ja. Skal vi gøre det? Ja. Okay, det er godt. Så sagde du vejle, vi glæder mig her. Og jeg har jo leget med ChatGPT og med Midjourney, som er sådan en billedgenereringsversionen. Og der har jeg jo blandt andet lavet det her flotte kunstværk, synes jeg faktisk selv. Jeg har været igennem en masse forsøg, lavet alt muligt, men her var jeg inde og prompte Basquiat, som I måske kender, som er en New Yorker kunstner, som desværre ikke findes mere, men har lavet fantastisk kunst. Og jeg har snakket om en kvinde, og der skulle være noget med noget gul, og der skulle være hvid baggrund. Altså jeg har ligesom fortalt, hvad det skulle være, og det har været resultatet jeg har fået. Så har jeg fået min talentfulde datter til at male det på et lærred, og så har jeg givet det til min kæreste. Så nu er spørgsmålet til dig, hvem ejer det her billede? Er det mig, fordi jeg har lavet prompten? Er det Basquiat eller hans familie, fordi det er hans kunst, jeg har lavet mig inspireret af? Er det dem, der står bag algoritmen, jeg har brugt? Eller er det min datter, der har malet det? Eller er det min kæreste, som har det hængende nu?